så guys, og hjertelig velkommen til den her video. I kan nok høre, der er lidt rumklang, og det er fordi, jeg sidder i mit badekar. Det er fordi, jeg tænkte, hey, fuck, jeg er lille på kinden. Ligner en eller anden, der har fået tæsk. I hvert fald, jeg tænkte, at jeg ville lave en Snapchat Q&A, fordi jeg sad lige på YouTube, og så jeg, at min ven YoloTV lavede en Snapchat Q&A, og jeg tænkte, jeg skal også have lavet en. Men jeg gider ikke de der kedelige nogen, hvor der er, man bare sidder og snakker. Så jeg tænkte, hvorfor ikke sidde og besvare spørgsmål? Med til at nøgen. Så derfor har jeg spurgt på min Snapchat. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke brænder mit hår her. Ikke gør det her derhjemme. Eller jo, selvfølgelig, man godt gå i bad, men altså, I skal ikke tæt ild ved siden. I forstår, hvad jeg mener. Jeg har åbnet op for min Snapchat her, og hvis I gerne vil have den til en fremtidig Snapchat Q&A, jamen, så kan I bare at min Snapchat. Den er jackstar3730. Der er et sådan en scan-ting lige her, og så står der også mit navn her på skærmen og sådan noget. Det står også nede i beskrivelsen, hvis man er lidt usikker. Vi starter med den første her. Oliver KC12 spørger. Hvad er din yndlingsmåned af alle dem, som du har drukket? Den næste vi har, det er Jonas Bum Bum, han spørger: hvis du skulle have et rigtigt job, hvad skulle det så være? Et rigtigt job? Altså, hvis det er sådan en fritidsjob, ungdomsjob, ved jeg det ikke helt rigtigt, fordi sådan før jeg lavede YouTube og streaming og sådan noget, så tjente jeg egentlig bare penge ved at sælge Counter-Strike skins og FIFA coins. Så det er ikke til at sige. Hvorfor er der ikke nogen, der er nogen, der laver video her? Lad os lige prøve at sætte lyd på en gang. Har du nogensinde haft en seriøs kæreste? Ja, det har jeg, og vi slog op for cirka 4-5 måneder siden nu. Kaja Laursen. Jeg vil bare spørge sådan, hvor mange timer spiller du computer om ugen? Altså sådan, jeg synes det er mere sådan, at jeg spiller computer meget tit. Yes. Altså, for det meste, når jeg sidder og spiller computer, så er det når jeg gør det på stream. Det er faktisk hovedsageligt kun når jeg gør det på stream. Jeg tror jeg spiller maks 3 timer, når jeg er off-stream i løbet af en uge. Men der sidder jeg og spiller jo, fordi så har jeg ligesom noget at lave, mens jeg sidder og snakker med jer derude. Fordi jeg synes, det er pisse fedt at sidde og snakke med folk, for lige nu så kan jeg ikke sidde og køre en samtale med folk lige nu jo. Det er lidt svært. Det kan på Twitch. Så jeg sidder og spiller spil samtidig med at holde en samtale med folk, hvilket jeg synes, der er pisse hyggeligt, og det er lækkert tidsfordriv. Og det skal også gå hen og blive et fritidsjob, så jeg ikke behøver at have et job ved siden af, hvilket jeg synes, der er fucking fedt. Og det kan jeg kun takke jer for. Så har vi Elias 510, der spørger: hvad synes du om folk, der går i Supreme Palace mærker som dem? Det er sgu lidt op til dem selv, altså det er ikke mig, der giver 1000 kroner for en t-shirt. Så jeg skal ikke komme og brokke mig, fordi jeg giver normal pris for t-shirts, det gør de ikke. Så det er sgu op til dem, hvis I synes det er fedt tøj. Nu har jeg også selv købt noget fedt tøj, som jeg synes der er fedt, og der koster lidt mere end hvad jeg gør normalt. Så der kan jeg godt se det, men jeg har det bare sådan lidt med de der Supreme og Palace. Det er sådan, altså det er lidt efterhånden et mainstream mærke, så altså det er hellere med at finde et mærke, som man sådan personligt selv synes fedt. Hvis man så synes, de er fede, så er det selvfølgelig nice, men så er det jo heldigvis også en del mening, du deler med mange andre, så er det ikke så eksklusivt igen at gå i. Jeg har ikke styr på tøj, så det skal jeg ikke kunne komme og kommentere på. Spørger Jolo om sådan noget, ikke også? Ikke mig. Hvorfor begyndte du på YouTube, er en, der spørger? Og det er simpelthen på grund af, at min storebror lavede YouTube, og fordi jeg var sådan en lillebror, der bare tænkte, min storebror han er bare fucking nice, jeg skal bare lave det samme som ham. Så lavede jeg også en YouTube, jeg sad og spillede Call of Duty, sad og optog det. Det var pisse lort, men det var nice dengang. Så jeg bare keep going i 4-5 års tid, nu sidder jeg her i badekar og nøgen og svarer spørgsmål. Jeg ved ikke lige, hvor langt mere jeg er kommet. Bald, der spørger: har du overvejet at blive veganer? Nu skal jeg lige se her. Nej. Okay, mit spørgsmål det er, hvilke en af de andre pige-youtubere, som du synes er flottest? Se, den er jo svær. Yes. Der må jeg nok sige Madsen Gaming, altså. Okay, vi har et spørgsmål her fra Amanda. Min musik, ikke også? Den er like this. Women are stupid and I don't respect them. That's right, I just have sex with them. Show me your genitals. Your genitals. Så fuck dig. Jeg har god musiksmag. Ninjas ven spørger: hvad er en god måde at dø på? Personligt så vil jeg egentlig bare tage den klassiske noget bleach, noget blegemiddel, og så bare drikke det. Det er nemt, og det er nok også lidt, altså jeg tror det er lidt smertefuldt. Jeg tror det tager sådan et eller andet 6 timer, hvor din indvold de simpelthen bare sådan ætser altså selv ihjel. Det er en god måde at dø på, men jeg tror det gør herrenæs. Kasper spørger: hvor lang tid vil du lave YouTube? Og det er nok indtil jeg ikke finder det interessant mere. Eller jeg ikke har tid til det mere. Jeg har fint nok tid lige nu, men når det der med gym og sådan noget, ikke også? Hvis jeg bare uploader med den hastighed, jeg gør lige nu, så tror jeg ikke, det gør nogen forskel. Inaktiv. Alice spørger her: hvor mange penge bruger du cirka på måneder om året? Tja, altså nu har Monster lige sendt mig 10 kasser.
Og det har jeg også bare Kasper ikke. Så har vi et spørgsmål fra min ven Mark. Jeg har et Q&A spørgsmål her. Hvad har du imod Android emojis? De er seriøst top notch. Hør her Mark, jeg har ikke noget imod Android emojis, ikke også? Men når du bruger Samsung emojis. Jeg har et Q&A spørgsmål her. Hvad har du imod Android emojis? De er seriøst top notch. Prøv at se hvor grimme de er. Altså, min Android emoji, stock Android, det er drengerøv. Og så har vi en fra min største fan her, Rasmus Poulsen. Oh my god, tak. Okay, hvis du bare får lov, hvis jeg får lov til at være med, så vil jeg gerne. Okay, Rasmus. Okay, altså, men du ved, jeg vil bare gerne spørge, hvordan det er at være så fucking cool som dig. Så jeg vil fucking gerne være der, det vil jeg så gerne være. Fucking nice, det er. Hvordan, hvad er det sådan, du ved, sådan nogle hemmeligheder, som vi kan få, sådan, du ved, et eller andet. Kan jeg sætte en suspense, please? Rasmus, jeg elsker sgu også dig, men næste gang, så må du godt sætte undertekster på. Fordi det fatter jeg ikke en skid af. Jonas spørger, hvordan er det at være en levende legende? Jo, altså. Det føles godt. Gør det ikke? Det gør det. Bibergold spørger, hvilken film er din yndlings, og hvilken serie er din yndlings? Lige nu, så venter jeg bare på The Walking Dead, det kommer ud. Fordi det er bare en top-notch serie. Jeg er ikke så meget en serie-serier, men serie-serier, kan man sige det? Men, jeg ser The Walking Dead. Og yndlingsfilm, der er en film på Netflix, der hedder The Giver, som jeg synes, der er helt klart værd at se, hvis man ikke allerede har set. Den er fandme god. Den skal man tage at se. Bastian, yndlingstøjmærker, findes der et lille hypebeast i dig? Det vil jeg ikke sige, fordi selvom jeg godt kan synes et eller andet Supreme, eller Palace, eller et eller andet Yeezy, det er fedt, så kan jeg ikke få mig selv til at købe det, fordi det er så volddyrt, og det gider jeg ikke. Så jeg vil ikke sige, at der er et hypebeast gennem i mig, men hvis jeg ser noget fedt tøj, som jeg synes, der er fedt, så kan jeg godt være, at købe det. Det er lidt ligegyldigt med mærke, tror jeg. Og yndlingstøjmærke, der tror jeg, det er pt. Det der golf. Det synes jeg, det er nice. Det er sprødt. Det er ikke det der fashion-agtige noget. Det er bare mere sådan noget tilhygge noget. Det synes jeg, det er fedt. For jeg er sådan en ordentlig hyggefætter, der sidder nøgen i et badekar, mens jeg taler til mindreårige børn på nettet. Hvor mere jeg tænker den her idé igennem, desto mindre god bliver den. Emma spørger, hvad synes du om utroskab? Og der har jeg det sådan lidt, at hvordan man har, altså de fleste mennesker, de har forhåbentlig den samme holdning til det. Det er jo dumt, det er forkert. Jeg har det sådan lidt her, hvis man er i et forhold, ikke også? Lad os nu tage den sådan her, jeg har aldrig været nogen utro, og det kommer jeg heller ikke til. Hvis man er i et forhold, hvorfor fanden har man så lyst til at være nogen utro? Fordi så tænker jeg så bare, hvis du har lyst til at knalde hende der, whatever, så slår du op først, og så knalder du hende. Selvfølgelig hvis du er i byen, og du bare ser sådan en nice chick der, så er du nok ikke egnet til at være i byen, fordi hvis du så stadig synes, at hende der tøsen derhjemme, hun er sprød, så skruer der ikke nogen, hvis du synes, hun ikke er så sprød. Hvorfor er I så sammen? Man skal synes, man er sprød. Man skal bare være kærester for at være kærester. Man skal synes, at hinanden er sprød. Hvis man er sprød, og kan lide memes, og dejlig, så er det perfekt. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du så den med i den her video. Jeg håber, I godt kunne lide, at det var lidt anderledes med sådan en... Nu er det første gang, jeg prøver en Q&A, så det var nok derfor, at det var sådan lidt lortigt også. Men jeg tænkte, at hvorfor ikke gøre det anderledes, og så lige nappe bade, samtidig med, at man svarer på spørgsmål. Så! Hvis du godt kunne lide den her video, må du meget gerne smide et like, skriv en kommentar om, hvad du synes om det her, hvor vi bare lige laver en Q&A-mærke i steder. Så må du meget gerne skrive, hvad du synes, og så må jeg også gerne skrive, hvor fanden jeg skal være næste gang. Jeg er sådan set frisk på det hele. Vi ses i min næste video. Hej hej.